Hej og velkommen til en lynguide, hvor jeg vil vise, hvordan man i Lightburn bruger QR-værktøjet. Vi åbner værktøjet ved at klikke op på Tools og vælge Create QR Code. Så sker der umiddelbart ikke noget, det er fordi vi skal lige vælge størrelsen på vores QR-kode ved at trykke og trække. Vi kan også altid ændre på den her størrelse bagefter. Når vi slipper, åbner der en QR Code Properties menu, hvor vi kan indstille en af tre ting. Vi kan indstille raw content, det kunne være bare et stykke tekst, eller et link til en hjemmeside. Vi kan indstille Wi-Fi med Wi-Fi's navn og kode, eller en kontakt. Hvis man indstiller et Wi-Fi, så vil mobilen automatisk logge på det internet, man har indstillet. Og hvis I skriver en hjemmeside i raw content, så vil mobilen, der scanner koden, åbne den hjemmeside. Jeg indstiller her linket til vores app og trykker på OK. Inden I skærer en QR-kode, så er det vigtigt, at I kigger over i Cuts and Layers og tjekker, at den er sat til Fill og ikke til Line. Hvis den er sat til Line, så vil skæringen kun gå rundt langs med kanten, og hvis den er sat til Fill, så vil alle firkanterne blive udfyldt. Husk altid at tjekke ved at markere jeres QR-kode og tryk på Preview-værktøjet. Tjek eventuelt, om I kan scanne koden i previewet med jeres mobil. Så nemt er det at lave en QR-kode i Lightburn. Hej hej.